Michael Bo Christensen fra Driving USA. Jeg er kommet til Wild Horse Window. Fantastisk tur op. 3 kvarter op. Godt en halv time ned. Sådan rimelig nem at gå. Vi mødte en deroppe på 86. Så må ikke det går. I ser den heroppe på afstand. 1,5 kilometer er der. Wow. Her er en af alkoverne. Måske et sted, hvor man har sovet. Man går simpelthen her på det er meget tid på de her sten her. Så følger man de her små forhøjninger. Der også hedder Cairns, der stammer fra det skotske højland, hvor man samlede sten op på toppen, når man tog sten med op og lavede sådan små bjergesten. Vi har måske lidt uvejr ude i horisonten. Men nu er vi på vej ned. Det tog 45 minutter at gå op. Og måske en god halv time at gå ned. Området her, det er spækket med steder, der hedder noget med Wild Horse. Wild Horse Trail og Wild Horse Slot Canyon og Wild Horse Window, som vi er her i dag. Alle tids.